Hej og velkommen til endnu en video om Clash Royale på dansk. Det her, det bliver den aller sidste video, inden der kommer til at gå et godt stykke tid mellem de næste videoer. Det er fordi, jeg på det her tidspunkt er taget på ferie. Yes! Så kommer det til at være sådan, så af og til, måske en gang om ugen, måske lidt oftere, måske lidt mindre. Who knows, det kommer helt an på, hvor meget jeg når at optage her de sidste 4 timer. Jeg har indtil, at jeg skal sove til eksamen morgen, fyre den af og flyve om lørdagen, altså dagen efter min eksamen. Det bliver hektisk, men jeg glæder mig sindssygt meget. Den sidste video her, som I kommer til at se, den bliver sjov nok sendt, mens jeg er på ferie. Who cares? Jeg kommer til at spille lidt af dig. En af de videoer, I kommer til at se i løbet af de næste 5 uger, det er Rainbow, der kommer til at snakke om det her dæk. Rainbow er gået i top 200 i verden. Quay, say motherfucker. Og det skal lige siges, han har nogenlunde samme level kort, som jeg har. Hans Hogwarter, level 10. Hans Fireborn, level 10. Og hans Tornado er godt nok level 7. Men han er altså en farlig herre med det her dæk. Jeg tænker, nu har jeg fået lidt tips og tricks af ham. Så prøver jeg lige at give den gas på ladderranglisten her. Bare lige sidste skud. Hvis I gerne vil se noget Clash Royale, så er der begyndt at komme nogle små danske YouTubere. Nye YouTubere rundt omkring på det store YouTube. Og de laver faktisk noget, jeg synes, der er ganske fornuftigt at se på. Ham, som jeg primært har holdt øje med, det er ham, der hedder Kold. Og jeg kan jo lige smide et link til ham i beskrivelsen. Og så kan I lige tjekke ham ud. Han ja, hvad kan man sige? Han er en ung fyr, og han gør det faktisk ganske udmærket. Så tjek ham ud, hvis I savner at se noget Clash Royale. Han er i hvert fald et kig værd. Og i mellemtiden, så forsøger jeg bare at give ham her level 13 bank, så godt jeg har lært. Super fint, at vi havde vores night til lige at tænke lidt for Hogwarten her. Det gør, at vi kan rette op på det skade, der kom før. Et sving mere. Så havde det været mega lækkert. Men rigtig fint, Ice Spirit lige hopper ind og leger lidt med den her Goblin Gang, efterfulgt af Zap, som lige tager dem alle sammen ud. Og så Knight, der lige kunne tænke bare en lille bitte smule for Hogwarteren. Gutten spiller her, stort set med samme dæk, som jeg gør. Vi kan godt tillade os at banke hans Princess ind over nakken med den her Fireball. Det koster os en elixir til at få skade 270-ish på tårnet, og det synes jeg egentlig er en ganske fin deal. Han kommer med sin Hogwarter der, og den skal bare trækkes ind i midten af det hele. Lidt irriterende, at han gør, at jeg er for travlt. Igen, jeg er for langsom med min Knight. Og det kommer til at koste mig mit tårn. Det her, det er fejl, som Rainbow aldrig nogensinde havde lavet. Rainbow, når han spiller det her dæk, så er han sindssygt skarp, som i helt vanvittigt. Han laver bare ikke de her små fejl, som jeg gør, og det er derfor, at jeg befinder mig omkring top 3000 i verden, og Rainbow han bare stikker fuldstændig af. Hatten af til knækken, glæder jeg sindssygt meget til den video. Det er awesome gameplay, han viser frem. Jeg prøver bare at gøre det så godt jeg kan, men der er vist ikke rigtig nogen tvivl om, at jeg får tæsk i den her. Og det må man jo bare leve med. Man kan ikke vinde hver gang, selvom vi prøver. Og irriterende, ikke? Fireball, forhåbentlig kan vi tage en Goblin Gang og en Cannon ud. Forhåbentlig kan vi i hvert fald tage noget af Goblin Gangen ud. Rammer også tårnet, så det var sådan set ok. Men altså, vi er presset. Max presset. Og vi skal cykle hurtigt, bare for at være i nærheden af at komme ind på hans tårn. Når han så spiller en minion hop bagefter, ikke, så er jeg bare glad for, at min timing den er helt perfekt. Og jeg også får lavet lidt ballade her. Altså, det kan godt være, at jeg får presset ham lidt, men han vinder uden problemer. Og hatten af, men altså, level 8 Goblin Barrel. Det er irriterende. Jeg skal ikke klynke, jeg får tæsk, og jeg har det ikke godt med det. Rainbow, teach me how to win. Han får lige World Premier på vejen, fordi der var der ikke så meget tvivl om, at det var. Og man kan bare sige, at Rainbow han spiller med Lock. Jeg har skiftet med Lock ud med Zap, fordi jeg var mega træt af Nightwitch, ligesom alle andre i den her verden her. Men nu går vi tilbage til Locken, kan du spille med præcis samme dæk, som Rainbow spiller med. Vi møder stadig level 13, jeg tror også er level 12, så det er jo ikke fordi, det er sådan helt forfærdeligt at holde øje med. Lige for tiden, men altså, jeg vil højere op, jeg vil op i top 200, ligesom Rainbow. Det kommer nok ikke til at ske. I det sekund, jeg siger, at jeg skifter min Zap ud med Lock, fordi jeg er træt af Nightwitch, der kommer der så løvende ned af højre flank. Et styks Nightwitch.
af og til, ikke? Så er livet en sær lille størrelse. Vi skal selvfølgelig bare counter ham her, så godt vi overhovedet kan, og forhåbentlig sende en Hogwarter afsted i en fart, sådan så at vi kan få skadet rigtig, rigtig fint på hans tårn. Lok kommer forhåbentlig til at give os bare lidt mere skade for pengene. I hvert fald så har vi fået taget OK ud med brosten her level. Vi fik taget level mega minion ud. Nice. God lille Archer, der løb ned af venstreflanken før, og det er stærkt. Hvis vi vinder to af de her spil her, så er jeg tilfreds, fordi at det er altså det er tungt selskab, vi har havnet i her. Og hvordan vi lige skal gøre det her, ikke? Wimper har sagt, gør sådan, gør sådan, gør sådan, og så er den her i hus. Det jeg tænker, jeg skal gøre, det er, at jeg skal ud og spille en fireball. Jeg skal spille en tornado. Og så skal vi bruge vores Ice Spirit til at tage hele baduljen ud på én gang. Det sidste lykkes ikke. Det første lykkes rigtig fint. Please tag nogle af de her minions ud, inden det går helt galt det her. Selvfølgelig vælger de ikke at tage den ene minion. Prøv at se, hvor meget den skader. Altså. Jeg vil gerne have et elixir mere, sådan så jeg kan sende min lock afsted lige efter min Hogwarter. Og vi får taget nogle af de her små goblins ud. Faktisk får vi taget alt det vigtige ud, sådan så han kommer desværre til at skade lidt på tårnet, men vi har kæmpet os tilbage i spillet, på trods af en Ice Spirit, der ikke gjorde det, den skulle. Og nu er det spændende at se, om vi kan nå at sende en Hogwarter mere afsted. Heldigvis får hans Mega Minion ikke noget touch på tårnet. Vores Hogwarter kan muligvis, nice, tage hans tårn ud her. Vi kan lige smide en fireball. Høj, value den fireball der. Altså det er jo en af de ting, der er så fantastisk. Og så kan vi hurtigt komme tilbage til tornadoen igen. Inden at den her Gollum, den kommer ind til tårnet, så kan vi spille vores Knight til lige at distrahere det her. Forhåbentlig kan vi afværge. Vi skulle spille Locken. Afværge hans push, inden han kommer til at slå det hele ind. Han slår det hele ind. Men altså, vi tog et tårnet. Så vi har stadig en chance. Men altså, det er også det er svært, det her. Men altså, kom nu. Jeg ved ikke, hvad jeg skal sige. Jeg koncentrerer mig simpelthen så meget om gameplayet, så jeg er helt mundlam næsten. Det skal også siges, at Rainbow, han spiller jo ikke. Han YouTuber den ikke, mens han spiller. Ikke at, at han ikke havde kunne vinde alle sine spil nærmest alligevel, men jeg har sgu brugt den lock noget før. Det er nice nok, at han gør det der. Jeg ved ikke, hvorfor han gør det, men det er i hvert fald mega fedt, at han gider at gøre det for mig. Vi får sat OK skade ind med Hogwarter. Han bruger en hulens masse elixir på det her. Han spiller sin Goblin Gang, så han spiller ikke sin Goblin Gang, han spiller sin Minions. Han spiller sin Goblin Gang, og vi sender vores... Vi når det ikke. Jeg tror ikke, vi når det. Vi når det ikke. Ej, hvor er det synd. Uafgjort. Det er faktisk det er et OK resultat. Vi havde vundet den her, hvis vi havde haft 30 sekunder mere, så kunne vi begynde at fireball hans tårn og sådan noget. Han er level 13, max level everything, undtagen hans Night Witch, tror jeg. Ej, det var level 2, ikke? Men altså, vi spiller mere end lige op med ham, og det er nice. Jeg ved godt, jeg skal være med at kigge på folk, men altså, det kunne have været, at vi havde spillet udgivet mod en rigtig nice. Endnu en fucking level 13, altså... Kom nu med nogle level 11 eller nogle level 5, altså... Det er lige hårdt nok selskab, jeg har havnet i, synes jeg. Awesome lille Ice Spirit, der kommer til virkelig at provokere hans søde lille Goblin Gang her. Vi smider bare vores Hogwarter i stedet, efterfulgt af nogle Skeletons, og så kan vi få rigtig fin value for den her Fireball. Vi kan få rigtig, rigtig fin value for den her Fireball. Rammer alt på vejen, hvis han nu også bare vælger at placere, skulle lige så sige, sin Goblin Gang, så havde det været, altså mildest talt, best case scenario ever i hele verden. Så heldig er vi godt nok ikke. Jeg er lige lidt tvivl om, jeg skal spille min Skeletons. Det vælger jeg ikke at gøre, det var sådan set også fint nok. Nu skal vi have sat den her Hogwarter i verden, og efterfølgende skal vi forhåbentlig spille et stykke Goblin Gang ud med Locken. Igen,
sindssygt nice prediction. Og det er altså bare nogle af de ting, der skal til, hvis man skal være super skarp med sådan et dæk som det her. Læg mærke til, hvad jeg gør med Ice Spirit. Placerer den helt nede ved tårnet. Det betyder, at når hans Fire Spirits kommer ud nu, så får vi taget dem ud. Man skal selvfølgelig gøre sådan, så tårnet kommer til at skyde den første Fire Spirit ud, og bagefter så vælger jeg den sidste, den bagerste Fire Spirit, og angribe min Ice Spirit. Det er lidt kompliceret. I så, hvad der skete. Det er nok nemmere bare at sige det sådan. I så, hvad der skete. I så alle sammen, hvad der skete. Kan man sige det? Nej, altså man kan sagtens sige det. Spørgsmålet, om det giver mening. Det er sådan set fint nok, det her. Vi kaster noget fireball på hans tårn. Forhåbentlig kommer det ikke til at koste noget, selvom hans fire spirits er mega nederen og laver sygt meget ballade. Så tror jeg på, at vi kan håndtere ham ved bare at fyre locks og fireballs i skallen på ham. Så længe han spiller så dirty der, så gør jeg også. Vi har også en tornado, der lige kan... jeg var lige ved at tro, at hans... Goblin Gang, please, Goblin Gang. Nice, hvor er det lækkert, det der. Altså, det vi lægger pt. Op til, at vi... at vi kommer til at vinde en, og vi har tabt en, og så spiller en udgjort. Det må vel siges at være ganske, ganske godkendt. Jeg synes, det er hårdt. Hæft, mand, der sker meget. Ned med Knighten. Kan man sige det? Kan man selvfølgelig godt sige igen. Men det er mere sådan, om det er åndsspil. Vi er fuldstændig styr på situationen. Jeg kan oven i købet kaste fireball på hans andet tårn. Og skrive, good game, inden spillet er slut. Overskud, det hele spiller. Og jeg holder mig formentlig inden for en top 3000 i verden. 2829. Stærkt. Og nummer 5 i Danmark. Det skal jo også tages med. Men prøv at tjekke Rainbow. Nu er Bersil godt nok kommet rigtig fint efter. Og Rainbow er faldet lidt ned faktisk. Han er noget ned på en top 500, siger vi. Men han var i top 200. Og megastar. Han har faktisk gået på tilt, for at sige det som det er. Han har tabt 120 pokaler ish inden for den sidste time. Det er den time, jeg lavede film med ham. Men hold kæft, hvor spiller han godt, altså med det væk her. Jeg glæder mig til at komme hjem fra ferie og se, hvad han spiller med der, hvad Bersil spiller med, hvad Morten for den sags skyld spiller med. Vi snakker aldrig så meget om Morten, men han er altså også en sindssygt stærk Clash Royale-spiller. Og prøv at se noget alternativ, han har gang i. Fedt. Jeg kommer til at savne det her, gutter. De videoer, I kommer til at se i fremtiden, de næste 5 uger, plus minus måske 7 uger, de bliver pre-recordet, det vil sige, de er optaget i dag eller i går. Og jeg kommer til at savne. Jeg håber bare, I får en sindssygt god ferie derude, og jeg håber sindssygt meget, at I stadig følger med, når jeg kommer hjem fra min ferie. Uanset hvad, så kan det være, at der kommer nogle små vlogs. Jeg håber på at få dem produceret, men det er sommerferie. Jeg skal slappe af, jeg skal sammen med min kæreste, jeg skal ud og opleve noget. Så måske kommer der vlogs, måske kommer der ikke vlogs. Who knows? Vent og se, eller så kommer der i hvert fald nogle Clash Royale-videoer i løbet af de næste 5 uger. Tak fordi I har set med. Tak fordi I altid stod derop. Det er en fornøjelse at læse jeres kommentarer. Jeg har haft sygt travlt på det sidste, og har slet ikke fået svaret på nok. Det håber jeg bare kan blive bedre efter sommerferien, at jeg kan sidde og bruge min skoletid på at svare kommentarer frem for at sidde og høre efter, hvad læreren siger. Sådan nogle ting, det savner jeg lidt, men jeg håber stadig, I vil følge med og bakke mig lige så meget op, som jeg har gjort indtil da. Jeg ved ikke, hvad jeg skal sige. Jeg vil bare gerne takke jer sindssygt meget, og er en lille smule trist over, at jeg ikke kommer til at stå her i det helt nye studie mere, før at det kommer til at hedde omkring 1. august. Damn, der er lang tid til. Uanset hvad, tak fordi I følger med. Glem ikke at smide en thumbs up, hvis I synes, det var en god video. Og glem ikke at subscribe, så du altid ved, hvornår der kommer nye videoer om Clash Royale på dansk.